so scandalous. You know you wanna sing with us. Hej, så er vi tilbage igen, og vi har fået nogle spørgsmål fra alle jer derude til mig og Stine, og vi starter lige med Stine. Hej Stine. Halløj. Det første spørgsmål, det er fra en, der hedder Rebecca på 13 år, og hun spørger, hvorfor har du fået pandehår? Hvad er det? Nej, det er pandehår. Jeg vågnede der en morgen, og så, fordi jeg er begyndt at kede mig. Og så folk mobbede mig med, at jeg lignede Georg, og det synes jeg ikke var pisse. Så nu skal der ske noget nyt, og den der Georg, han får pandehår, så ved jeg det, fordi han er ligner mig. Rigtig godt svaret. Så har vi et spørgsmål fra Karina. Jeg kan ikke huske, hvor gammel hun er. Men hvad er dit yndlingsstykke tøj? Godt svar. Jamen, jeg aner det ikke. Jeg har alt mit sort tøj. Altså, jeg aner og det. dine kjoler. Mine kjoler. Alle mine stramkjoler. Ja, mine stramkjoler. Som jeg ikke ejer nogen af, men jeg meget gerne vil. Ej, du ejer et par stykker. Okay, jeg har et stykker af dem. Ja, mine stramkjoler. Og nummer 3 spørgsmål, det er fra... Hvad står der? Jeg ved, det er der der har modtaget dem. Katja, eller hvad? Katja fra Horsens. Horsens? Hvor ligger det? Det ved vi ikke. Ja, ikke. Men hun spørger, hvad er din yndlingsfarve? Lyserød. Og ikke pink, ikke bare pink, men sådan selv lyserød eller selv lyserød. Og sort. Ja. Udover TH, hvilket musik hører du så? Jeg hører Cinema Bizarre, Bullet for my Valentine, The Disturbed, Sunrise Avenue, Sum 41. Jeg hører meget... Ja, okay, jeg hører også lidt Beethoven mange gange. Okay. Og så hører jeg en masse pop. Lige nu er jeg helt vild med Sugar Babes og... hvad hedder det? Og Disturbed. Disturbed med Down with Sickness. Det er min yndlingssang lige nu. Okay. Har du en yndlingsfilm? Spørger Stille på 12 fra Aalborg. Altså lige nu ikke op på min iPod, der har jeg I Am Legend, og den er jeg rigtig glad for. Den er rigtig god, selvom jeg bliver nødt til at spole over alle de uhyggelige sider, fordi den tør ikke det. Hvad er uhyggeligt ved den film? Har du ikke set den? Jo, ja. Den er pænt uhyggelig, der hvor de angriber hinanden. Jeg synes, den er mest uhyggelig. Jeg tør ikke se der, hvor han er inde i det der hus der, og så leder efter sin hund. Ej, der får man lige lidt chok. Ja, og så er der blod. Ja, okay. Og der er ikke nogen hajer. Nej, okay. Men det er også kun hajer, der er uhyggelige i verden. Mine damer og herrer, det var Stine fra